Så er jeg nået til Harzen, og her er toget nord for Nordhausen på vej til Wernigerode. Er sporvidden 1000 mm, og her på strækningen mellem Nordhausen og Wernigerode køres med maskiner af typen 9923. Disse optagelser er taget ikke langt fra Eisfeld og Talmühle. Her kommer toget fra Wernigerode ved dreje anden høje. Dette tog er på vej til Nordhausen, og det skal køre gennem den smukkeste del af Harzen, som desværre ligger i den 3 km brede spærrezone langs den vesttyske grænse. Her ligger også det 1142 meter høje Brocken. Men lad os så over til den anden strækning i Harzen, der udgår fra Gernrode. Sammen med to østtyske interessepæller og venter på toget mod Harzgerode.
strækning kører to forskellige typer maskiner, nemlig 99-590 og 99-600. Og her er det en 99-590, der er på vej fra Alexisbad mod Gernrode. Kommer toget til Harzgerode. Tur med toget til Gernrode og tilbage. Jeg venter i Gernrode på at komme tilbage, at dette tog ved at gøre klar til afgang mod Strasbourg.
jeg så selv på vej tilbage til Hartgerode. I 1977 bestod smalsporsbanerne i Harzen af to adskilte strækninger. Den ene gik fra Wernigerode over Drejanden Håne. Her delte banen sig. Den ene del fortsatte til Cirke, og den anden del mod Eisfelder Talmühle, hvor en strækning fra Hasselfelder blev tilsluttet. Fra Eisfelder Talmühle fortsatte banen til Nordhausen. Den anden strækning udgik fra Gernrode over Alexisbad, hvor banen delte sig i to grene. Den ene gren gik til Harzgerode, og den anden til Strasberg. Den sidste dag af min ferie i DDR så jeg den 900 mm smalsporsbane fra Bad Doberan til Kyllingsporen. Maskinerne, der kører her, er typen 9932. Det er det smalsporslokomotiv ved Deutsche Reichbahn, der har den største drivhjulsdiameter, nemlig 1100 mm. Optagelserne her er fra Bad Doberan. Med disse billeder siger jeg så farvel til DDR. Det har været en anstrengende tur, men den har været rig på oplevelser.